en festival om natur og, og videnskab. Og når vi siger det, så siger vi, at naturen og videnskaben ligesom er i centrum for det, vi gør. Men så lægger vi så i virkeligheden en række felter i periferien af det. Både et kunstprogram og et litteraturprogram og et madprogram, et performanceprogram. Alt sammen for at åbne naturen og videnskaben op for nye målgrupper. Så det er vores kerne, men hele tiden forsøger vi så at perspektivere det fra forskellige vinkler. Da vi grundlagde festivalen i 2017, altså 2017 var det første år, vi afholdt det, så du kan se, hele forberedelsen var 2016, så det er alligevel en del år siden. Jamen, vi kiggede ud i landskabet, og der var masser af musikfestivaler og kulturfestivaler, men det var som om, at der manglede noget herude i siden. Jeg kommer selv fra filosofi, og på den måde, jamen så ind i mit hoved skelner vi ikke mellem, kan man sige, humaniora på den ene side og matematik og fysik herover. Det er alt sammen en del af sådan en generel dannelse. Og for at få ligesom hele dannelsen med, der synes vi, at det ville være interessant at se, om vi kunne åbne det op. Og ligesom sige, at det er ikke kun reserveret til folk, der læser fysik, kemi. Det har almen interesse for en lang, lang, lang større målgruppe, end man umiddelbart vil tænke over. Så os, der laver det, er i virkeligheden humanister. Vi kommer fra den anden side, men vi forsøger så at formidle det og perspektivere det måske på en anden måde, end det har været gjort tidligere. Og det tror jeg er noget af det, der gør os særligt. Der er jo videnskabsfestivaler som Forskningens Døgn og andre. Men vi ville i virkeligheden også forsøge, om vi kunne gøre det mere sådan ekstensielt og stille nogle andre typer spørgsmål, også ind i videnskaben. Så for eksempel i dag har vi haft en samtale omkring hukommelse, og den bliver så perspektiveret både af en forsker inden for hukommelse, men også af en forfatter, som har arbejdet med selv at huske. Og på den måde så tager vi et emne, men åbner det i virkeligheden fra forskellige perspektiver. Vi vil i virkeligheden bare gerne gøre folk klogere, og vi vil gerne gøre folk inspireret. Vi vil gerne åbne deres øjne for noget, de ikke har tænkt før. Så hvis vi ligesom gør det godt, så går de derfra og tænker, wow, sådan har jeg aldrig tænkt på det før. Nu kan jeg ikke lade være med at ligesom have det med resten af mit liv. Så vi vil jo gerne ændre noget, og i sidste ende også skubbe til nogle holdninger. Og noget af det, kan man sige, hvis det bliver meget sådan, jamen, hvad er vores store ligesom, mission? Der satte vi os for ligesom, at sige, at der er nogle udfordringer, som vi ser. Så vi ser tre udfordringer. Den første udfordring, kan man sige, er en form for naturfremmedgørelse. Altså, vores børn over selv kan ikke se forskel på et bøgeblad og et egeblad, og kan måske ikke læse naturen, som vores bedsteforældre kunne, som var tættere på den. Vi bor i byer, vi er urbaniseret, men hvis vi skal forstå naturen og også passe på den, så bliver vi nødt til at ligesom få den op under neglene og lære den at kende. Så i virkeligheden arbejde med det, og det kan, der kan vi jo bruge naturen, den er jo rundt omkring os, og ligesom helt konkret komme tæt på den og lære folk, hvad det er at kende forskel på. Så det var ligesom en af vores drømme, at få folk tættere på naturen, og også ud i naturen, og få øjnene op for, at der også er natur her midt inde i hovedstaden, hvor vi står nu. Så vil vi også gerne i virkeligheden hylde forskere, og hylde folk, som har brugt en livstid på at sætte sig ind i et enkelt stofområde. Vi hylder vores sportsstjerner, vi hylder vores musikere og vores skuespillere, men hvad med vores forskere? Så det vil vi gerne, og vi vil gerne gøre det i et format, hvor vi ligesom lånte nogle ting, som vi ser fra musikfestivalerne. Så det her er, kan man sige, Roskilde Festival for forskningsverdenen. Vi tager Rane Willerslev, som er på her senere, og så sætter vi her på orange scene. Og det gør vi for at hylde ham, men også hylde alt det, han står for, hele den forskningstradition. Og det vi håber på, det er, at når de så går rundt her, jamen så kommer folk hen, og det ser vi, og vil gerne have en autograf. Og vil gerne have et billede med dem. Og den påvirkning vil vi gerne skubbe til. Den sidste ting, som også er vigtigt, er, at vi lever i en verden, hvor det at synes noget og det at tro noget, også nogle gange bliver forvekslet med det at vide noget. Og der er en afgrund til forskel. Så at sige og insistere på, at viden er én ting, og synspunkter og tro er noget andet. Og det er, kan man sige, meget konkret at
arbejde for, at vi ikke spreder misinformation, at der ikke er fake news, og at der netop er nogen, som har brugt længere tid på at sætte sig ind i en problemstilling og bruger en metode, og dem skal vi måske lytte mere til, end nogen, som bare har et synspunkt omkring noget. Så det var ligesom det perspektiv, vi så, og vi gerne ville arbejde ind i med festivalen. En anden dimension er hele den æstetiske og sanselige del af festivalen, så vi vil også gerne præsentere det formmæssigt på en anden måde. Og derfor, når man ser på de ting, vi laver, så har det en tonalitet, en sanselighed, vi arbejder med designer, som i virkeligheden normalt arbejder med livsstilsprodukter. Så vi tager det her emne og område, men vi paketerer det og viser det på en helt anden måde. Det samme med vores scenografi, nu står vi her foran. Det er både scenografi, men det er også et kunstværk. Et samarbejde mellem Tokonoma, et arkitektur-tegnestue, og så en kunstnergruppe, som hedder Plastic Fantastic. For igen, ligesom at stille spørgsmålstegn, ser vi på naturen på en anden måde, når vi lægger en hinde mellem os og den. Så når man kommer ind i den, jamen, så vil man se, at man er en del af naturen, men alligevel er der også ligesom en afskærmelse imod det, og det får en pludselig til at reflektere over det på en anden måde. Og det har også været vigtigt for os at hele tiden arbejde med vores tonalitet og også vores visuelle identitet, hvordan vi ser ud. Så på den måde joker vi nogle gange med, at vi ligesom har taget det emne, men præsenteret det som om, at det er en meget dyr luksusparfume eller sådan. Igen for at tale det op og for at hylde det. Gives you a sense of an entirely different time scale. And it suggests that things are possible. It is possible to look at things. Så vi vil gerne ud af laboratorierne, ud af auditorierne og ligesom tage videnskaben tilbage til sit eget genstandsfelt. Og derfor, når vi nu taler om et fænomen som solen, så lad os stille os under solen og høre om det. Når vi taler om et fænomen som svampe, så lad os gå ind i skoven og finde de svampe, og så høre forskere formidle eller naturvejledere fortælle om det. Så derfor er det vigtigt at, ligesom at komme og have brug det som en setting. Men det, der er også sjovt ved Søndermarken, er, når man kigger rundt, at det er jo ikke en meget velfriseret park. Den har sådan semi-vilde elementer. Så det legede vi selvfølgelig også med, at vi ikke bare står i noget meget velfriseret botanisk have eller østeranlæg. Og så det med, at naturen er jo lige her. Altså, vi er jo måske bare 10-12 minutter fra Rådhuspladsen på cykel. Så på den måde, kom ud i naturen, brug den. Der er mange, som ikke har været i Søndermarken, før de kommer her og kommer ind og tænker, wow, findes det her lige her, men selvfølgelig resten af året også kommer tilbage. Og det er det, vi håber også, at på den måde formidle den meget lokale natur og bruge den natur til at fortælle alle mulige ting omkring det at være menneske. Og så har Frederiksberg jo den fuldstændig enestående ting, at det på en måde også er en grøn kommune. Så de har ligesom allerede en filosofi omkring, at alle, der bor på Frederiksberg, skal have udkig til et træ. Så på en måde matcher det jo meget godt med den kommune, som vi også er en del af, som jo også er en videns kommune. Så vi er meget glade for Søndermarken. Jeg synes, det skal være gratis, fordi det er vigtigt, at folk får øjnene op for det, og det er det for alle. I det øjeblik, at vi sætter entré på, jamen, så er det klart, at der er nogle bestemte, som har mulighed for at vælge det til. Men her gør vi det frit tilgængeligt. Man skal bare møde op, så kan man blive en del af det. Og det er klart, det er kun muligt, fordi at vi har nogle samarbejdspartnere, nogle fonde, også en kommune, som bakker op og gør det muligt, at vi kan gøre det gratis. Men hvis man skal skubbe til noget, så er det svært at sætte en barriere på. Derfor kæmper vi hårdt for, at vi kan bevare det, og det kan forblive gratis, og på den måde helt demokratisk, helt public service, som vi kender det fra Danmarks Radio eller andre, at på den måde bliver stillet til rådighed og bliver tilgængeligt for mange. Bloom, det betyder noget, der vokser, noget, der blomstrer, noget, der er på vej. Og det er jo det, vi håber, at vi får placeret i publikum. Nogle små frø, som de kan tage med sig, og som langsomt ligesom kan vokse, også når vi ikke er der, og de selv kan blive ved med at vande det. Og de kan så komme her en gang om året og se det, men håbet er selvfølgelig, at det er noget, som de får lyst til også at gøre på andre tidspunkter. Og på den måde er det også vigtigt for os at give scener og give plads, ikke kun til de store træer i skoven, altså de store forfattere, som vi også har,
og de store ligesom tænker, nu har vi både Anne C. Andersen, og vi taler også om Rane Willerslev, det kan også være hans bror Eske Willerslev, som også har været, og vi flyver også nogle store forskere ind fra udlandet, men også hele urskoven af de mindre spire, postdokkerne, de forskere, der er på vej, prøver vi også at give en scene. Så vi har faktisk også som opvarmning til nogle af koncerterne, vores koncerter, helt unge, som fortæller med stor entusiasme omkring et emne. For eksempel i dag har vi hørt om gletschermel fra Grønland, som ligesom besidder nogle helt særlige mineralstoffer, som gør, at det kan bruges til en slags gødning. Og det gør vi fra den store scene som et warm-up i virkeligheden til et stort navn, som kommer på bagefter. Vi plejer at sige, at der er noget til hovedet og til hjertet og til hænderne og til fødderne. Hovedet, man sætter sig på en stol, og der er nogen, som foran en fortæller, og så går man derfra, wow, det var nogle kloge mennesker. Og det er der selvfølgelig. Men der er også til hjertet. Vi har musikprogram, vi har ting, hvor man oplever det og bliver rørt. Vi har en brandnælle kunstværk performance, hvor altså, hvis du går igennem det, så kan du ikke tænke på brandnæller på samme måde resten af livet. Man bevæger sig igennem krattet. Det er lige her bagved. Det er et andet univers, man træder ind i, og du går derfra ændret. Så har vi tænkt til hænderne, altså hvor du med hænderne kan bygge, og du kan arbejde, og du kan mærke nogle ting. Det er meget vores kids-område, hvor man kan både lave også noget natursafari, men der er også, man kan bygge en raket, og på den måde udforske, hvad betyder vindmodstand, og hvad betyder, at man gør den meget tung, og ligesom have en formidling omkring det. Og så er der til benene, altså til fødderne, walks, vandringer, hvor vi bevæger os ud i Søndermarkens terræn, og på den måde kommer altså væk fra festivalpladsen og tilbage igen. Hvor man enten går i fodsporene på nogle af forskerne, som har været i Søndermarken gennem mange århundrede. Altså Niels Bohr plejede at bo lige herovre, og Øenslager har været her, og H.C. Ørsted gik også rundt i parken og brugte det i virkeligheden som sådan et fritænkningsrum. Og det kan man så også opleve ved at gå rundt i Søndermarken. Vi rammer noget, som er i tiden, eller noget, som optager rigtig mange. Det er jo ikke nogen hemmelighed, at vi i de her år taler utrolig meget om køn, og om, hvad har det her betydning. I forgårs havde vi en taler, som tog udgangspunkt i, om hjernen ligesom var kønnet, og man kunne sige noget biologisk omkring hjernen, om der er forskel på en kvindehjerne og en mandehjerne. Det kan jeg så røbe, det er der ikke biologisk, men der er en hel masse sociale ting, som gør, at hjernen ændrer sig, og på den måde ligesom bliver en måske en kvindehjerne eller en mandehjerne. Her om lidt skal vi have en talk omkring kønshormoner, østrogen overfor testosteron. Så også en kønnet debat, som rigtig mange kan relatere til. Men her kan man sige, inden for naturvidenskab er perspektiveret for to ting, og det sjove er jo, at vi har alle sammen, både østrogen og testosteron i os, som arbejder samtidig, lige meget om vi er mænd eller kvinder. Så på den måde tage nogle emner op, som er i tiden, men perspektivere det. Og det er så nogle gange, det så kunsten kan, er at komme ind fra en anden side og give et andet perspektiv og ligesom et benspænd i forhold til, hvordan man ellers vil tænke på det. Så i år har vi for eksempel haft en talk, en plantefysiolog, altså en, der ved utrolig meget omkring planter. Så har vi haft en kunstner, som arbejder med brændnæller. Og kunstnerens perspektiv er, at vi skal komme tættere på brændnællerne, fordi brændnællerne er også en del af naturen, og de har brug for at blive elsket. Og i virkeligheden skal vi på en måde gå i symbiose også med den stakkels brændnælle. Plantefysiologen siger, jamen altså, planten har talt til os, brændnælden fortæller os meget tydeligt, at den har ikke lyst til at blive rørt. Den har ikke lyst til at gå i symbiose med nogen. Den siger, mennesker, gå væk. Jeg vil hellere, at I ikke var her. Men det er to perspektiver på det samme fænomen, men hvor de læser nogle helt forskellige egenskaber ind over det. Hold da op, hvor er det en vild verden med utrolig mange nuancer, og hvor er det interessant, at forskellige genre og forskellige tænkere kan give så mange perspektiver til det samme fænomen,
og på den måde åbne vores horisont for, at viden kan være mange ting. De kunstnere, vi vælger, arbejder typisk i krydsfeltet ind mod naturvidenskaben. Så for eksempel har vi for nogle år siden haft kunstneren Lea Porsager på programmet, som inden da havde været på et slags studieophold i CERN, som er en af de steder, som ligesom studerer de mindste elementarpartikler. Så hun, kan du sige, havde været der og researchet og lavet så et værk her, som var sin fortolkning af noget meget, meget kvantemekanisk. Så på den måde er det kunstnere, som på den ene eller på den anden måde forholder sig til naturvidenskabens fænomener, men giver det en kunstnerisk form eller tolkning, som på ingen måde vil være kommet fra naturvidenskaben selv, eller måske ikke interesserer det, hvis man er forsker. Så hun havde bygget det, der hedder et neutrinohorn, og neutrino er den mindste partikel, men hun havde bygget nærmest sådan et kunstværk, en stor skulptur, som stod nede på plænen i sådan en skrigrød farve. Madscenen forholder sig til biodiversitet, så på den måde har vi en vegetarisk menu i år. Og så forsøger vi også at være så lokale som overhovedet muligt. Og så har vi så nogle madindslag, hvor vi laver nogle ting, som er specielle. Så for eksempel her i går, så kunne man booke et bord sammen med en forsker og spise til middag sammen med Lone Simonsen, Corona-Lone for eksempel, som var meget kendt under coronakrisen, og har mulighed for at tale med hende og høre hendes meget sådan tætte og nære perspektiv på epidemier og pandemier, både tidligere, men også nu, og hvordan det måske ser ud i fremtiden. Så der bruger vi også mad som noget, man kan mødes om. Cirka 60% af vores publikum er under 35, og cirka 60-70% er kvinder. Så det er et publikum, vi er meget, meget glade og taknemmelige for, fordi de er både er fremadstormende, de er kloge, de er ambitiøse, de er nysgerrige, og de er også svære at få fat på normalt. Så vi plejer at sige, at vi elsker vores publikum. Og selvfølgelig vil vi gerne også have alle mulige andre til at komme, og det gør man jo også. Så det er også en mulighed for netop at tage børnene med. Der har vi et helt børneprogram og et kidsområde, og man kan også tage sine forældre med. Der er noget til enhver. Men vores kernemålgruppe er unge kvinder. Folk synes, det er den store, store forkælelse og luksus at komme her og blive klogere, men også bare bruge en eftermiddag på et tæppe og høre noget musik og se noget kunst. Så sådan overflødighedshorn af oplevelser og af indtryk. Og det, der selvfølgelig også er sket siden da, er, at der er kommet alle mulige andre initiativer. Så hele naturbølgen på de 6 år er blevet meget, meget, meget større. Både inden for kunsten og inden for forskning, men jo også inden for alle mulige andre festivaler, som også begynder at operere inden for klima og også kombinere kunst med kultur med videnskab. Og det hilser vi velkommen, men er også stolte af at ligesom være de originale. Jeg synes, missionen på nogle punkter, der helt bestemt er lykkedes. Mange af de her forskere, som jeg er på, er rockstjerner i dag. Anja C. Andersen, Eske Villerslev, Rane Villerslev, Mini Grosing, altså klarer sig fantastisk, også uden vores hjælp. Så det er ligesom check. I forhold til hele kampen mod, fake news, og at der er forskel på at mene og det at tro og synes, så er der jo lang vej. Vi har lige haft en stor, stor debat i forhold til DR, som har et satireprogram med Ellen i midten, hvor Anja C. Andersen har en samtale, som hun så ikke ved finder sted, men Flat Earther, hvor ligesom de to synspunkter bliver ligestillet. Både konspirationsteori og ligesom hård videnskab.
Det er klart, det er en udfordring, hvis de to ting bliver ligestillet. Så på den måde har vi rigtig meget at skubbe på med stadigvæk. Så på den måde stiller vi os til rådighed og også til at tage den debat. Og så er der jo ting, som også er sket, mens vi har holdt festival. Der har været en corona, som også har svunget os til at tænke på en ny måde, som gør, at vi i dag måske i virkeligheden ikke bare en festival, men en platform for natur og videnskab. Vi laver podcasts, vi laver film, vi udgiver essays digitalt, som vi stiller til rådighed for alle danskere. Og så har vi så også udviklet et skoleprogram, som kommer i virkeligheden før festivalen, som er primært til elever fra 7. til 9. klasse. Så vi har, for at bruge metaforen med Bloom, knopskudt i alle mulige retninger. Og festivalen er også blevet større. Vi laver undersøgelser også efterfølgende de taler, der har været, i forhold til både hvad deres indtryk, og om det er et vigtigt initiativ, og om vi har gjort det godt. Og der scorer vi heldigvis rigtig, rigtig høje karakterer. Og selvfølgelig lægger vi primært mærke til, om vi gør det godt, og om det er vigtigt, om det stadigvæk er relevant at gøre det. Og det siger de, det er. Så det skal vi nok blive ved med. Nej, så det er blevet taget utrolig godt imod. Vi er meget taknemmelige. Vi er glade for festivalens størrelse, som det er nu. Det behøver ikke blive meget større. Jeg kan røbe allerede nu, at vi kommer til at sætte publikumsrekord i år, som er over 11.000. Og det er vi rigtig glade for. Der kan godt komme nogle flere, men jeg tror ikke områdemæssigt, så passer det rigtig godt her. Men under corona har vi udviklet en masse forskellige ting. Vi har også været til stede rundt omkring i landet. Og nogle af de ting kommer vi til at fortsætte med, og nogle af de ting kommer vi ligesom til at sige, nu spreder vi os for meget ud. Så vores næste ligesom barn, som vi har sat i verden, er Sommerblume, som finder sted i Odsherred den 14. juli, som vi også lavede sidste år. Så det er det nyeste initiativ. Og så er der jo klart, når man laver en festival, så er der tusind ting, som man hele tiden kan gøre bedre og udvikle. Skal scenen ligge der eller der, og skal programmet ligesom tunes i forhold til det ene eller andet. Og det er klart, det bliver vi også ved med. Men det både at have et live-format og at have det digitale samtidig, gør, at vi kan nå meget bredere ud. Men for at være helt ærlig, vi kan ikke gøre det uden fondene. Altså det er ligesom fondene, som gør det muligt for os. Og det er Carlsbergfondet, Levefondet, Lundbækfonden og Novo Nordisk og Frederiksberg Kommune og Frederiksbergfonden, som ligesom er de store, som støtter os.